Og der tror jeg faktisk, at Come on, lady, jeg er ret sikker på, at den her der er spillet alt ind i mikrofonen. Så der er ikke noget, det er kun akustisk. Come on, big when you feeling small. På en gang, et spor, eller hvad? Nej, det er ikke på et spor. Come Okay. on straight and you Så come nok, on der kommer nogle curling. rasler og noget. Okay. Så kan jeg vel med. ja, det er sådan noget, hvor jeg bare sådan flere spor og skulle bare lege og sådan noget. Det er det, jeg har gjort indtil videre. Der kom noget bass der. Nu kommer nogle stemmer på. Hvad? Ja. Jamen, og kor og det hele. Altså, det er jo fedt at lave de der. Det er hurtigt lige at lave en lille track, eller hvad hedder spor, og så bare. Det gør jeg selv til. Det sker noget. Ja, altså det er jo en måde at gøre det på elektronisk. Yesterday was gone. Kan jo alt på det. Men den har ikke, GarageBand har ikke sådan en tromme, du ved, som man kan sætte ind. Det mener jeg i hvert fald, jeg har fundet inde i programmet. Om jeg downloader det. You will be there while light goes out, Det sgu godt. and you will be there. Men det er jo så, hvor jeg også har Louder, lavet master og det hele. and Altså, you det er sådan et færdigt produkt. be Så det er bare den der mastering-del. Noget jeg tit oplever, det er, at det er fedt at så lave den. For eksempel, hvis du tager herop og indspiller noget. You said it would be. Life goes easy on me. Ikke dårligt. Så går den lige op og men det er det der, altså det er den der masterdel der, at det er det der, det er jo det der gør, at det bliver dynamisk, og det gør, hvis vi nu havde indspillet et akustisk orgel med mikrofonerne og sådan noget, så ville han jo også stå og skrue op og ned, som han spiller med en pedal, men den mulighed har man jo ikke her, så det er måden man kan gøre det på. Ja. De samme retter, du har også sangen til og sådan noget, hvis det er noget, du skal have sendt til nogen, og det er vigtigt. Altså, så går man jo det hele igennem, så det har det rigtig godt, tror jeg. Ja. Den optagelse. Gør det ikke det? Opstart GarageBand, mixer og MIDI-key. Ja, hvordan virker det? Hvis vi prøver at skal have et spor ind. Rico, det er rigtigt. Det kan jeg godt prøve. Yes. Jeg kender ikke det programmet sådan, men fra tidligere. Vi skal have et nyt spor heroppe. Det kan godt være tryk på plusset. Okay. Så får du valget her. Softwareinstrument, så er det typisk det, du spiller her på. Okay. Jeg er elgitarren, så har den en hel verden for sig. Ja. Vi prøver at sige softwareinstrument.